Hvad sker der, hvis man opdager, at man er ikke ønsket gravid? Det første, man skal gøre, det er, at man skal henvende sig til sin egen læge. Man er også velkommen her på Sex og Samfundets Præventionsklinik. Ved den undersøgelse vil man få foretaget en gynækologisk undersøgelse, man vil blive podet for klamydia, og hvis man ønsker en abort, skal man underskrive en abortanmodning. Man vil så blive henvist til et hospital eller til en praktiserende gynækolog. Her vil man blive indkaldt til en yderligere undersøgelse inden for et par uger. På hospitalet vil de foretage en ultralydsscanning for at konstatere, hvor langt man er henne i graviditeten. Sammen med lægerne på hospitalet aftaler man så, hvilken procedure man skal gennemgå, om det skal være en medicinsk eller kirurgisk abort. Hvis man er i tvivl, og det er jo en svær beslutning at få foretaget en abort, vil man blive tilbudt støttesamtaler, som kan foregå hos ens egen læge, den kan foregå på hospitalet, i Mødrehjælpen eller her hos os i Sex og Samfunds Præventionsklinik.